Nu skal vi have fundet ud af rækkefølgen. Der er 10 damer. Det totale stemmeantal er lagt sammen, og vi begynder fra nummer 10 og går fremad. Kommer her. 10. pladsen går til Betty Boop Erkilainen. 9. plads Chloe von Damme. 8. plads Miss Sofistica. 7. plads Rebecca Fjams Dynor. 6. plads Miss Showtime. 5. plads Frøken Viola. 4. plads Patsy Stone. Og nu skal jeg bede de 3 tilbageværende misser om at rykke helt frem på scenen. Aftenens absolut mest populære damer. Miss OTB siger, privat er jeg kedelig. Når jeg går til fest, slår jeg gennem løs. 3. plads går til Tove Hansen. Der er nu 2 tilbage. Og det betyder, at den af de damer, der ikke vinder, skal træde i vinderens sted. Hvis det skulle vise sig, at der har været tale om sex uden for ægteskabet, alt for mange mænd i Ørstedsparken, eller hvad der nu begynder at dukke op, når man får sådan en titel. Så mine damer og herrer, jeg giver dem vinderen af Frøken Verden 2011. Kom med herhen. Babette Renard. Nej, den skal se. Og så skal vi have en hånd op. Og holde ved med en hånd. En hånd op, sagde jeg. En hånd op. De har en hånd op, udmærket. Nummer 2, Miss OTB, men vinderen af Frøken Verden 2011, Mademoiselle Babette Renard. Mine damer og herrer, alle frøkner, jeg vil bede dem om at følge efter vinderen, Frøken Babette Renard.